Ja, vi skal i gang med strafsparkkonkurrence mellem Præstemosen og Dysegårdsskolen for piger i kredssemifinalen. Og det blev 1-0 til Præstemosen. Og der skiftes målmand. Desværre for Dysegården blev sparket brændt. Så man må sige, at det er fordel til Præstemosen. Så kommer Præstemosens anfører. Bærerne spiller på holdet frem, lægger bolden på pletten, kigger og tager tillæg. Nu har hver skole skudt to gange, og stillingen er 1-1 i strafsparkkonkurrencen. Og nu kommer en af Præstemosens dygtige spillere, forsvarsspiller Emma, og gør sig klar til sit forsøg for 11 minutter. Og hun får også skudt lige på målmanden. Og situationen er det. Det er ikke det bedste, der kunne ske i dag. Det, der før var en fordel til hjemmeholdet Præstemosen, kan nu blive en fordel til Dysegården. Og det blev det, og de fører nu 2-1, undskyld. Så er der udlignet. Så kommer den næste skytte for Dysegården. Så skal vi forsøge sig for 11 meters blinden. For den lægges til rette. Og hun skulle sikkert til venstre for målmanden. Hvad står den? 3-2. Og der er brændt 2-1. Den kan overkomme til at stå 3-3. Er det femte spark? Er det femte spark? Det siger, hun skal score. Og der skal scores for at holde lige ved det, og det bliver der. Come on!
Det vil sige, hvis hun scorer nu, så er det slut. Er det rigtigt? Og hvis der scores nu, så har Dyssegården vundet.